snakker til dig. Ja, jeg snakker til dig. Og grunden til, at jeg kaster med det blå, det er fordi det her, det er starten på min kanal. Jeg laver spørgsmål, og det er også sådan fra min fans på Facebook, hvor jeg fik 5 spørgsmål, så det må jeg svare på. Hvad synes du om at have et YouTube-kanal? Jeg synes, det er sjovt. Jeg kan godt lide at lave videoer, hvor jeg snakker. Ja, sådan noget. Sjove ting for en masse abonnenter. Så der er også en, der spørger, hvem har du dit? Hvad synes du om de 2 abonnenter? Jeg synes, de er gode. Og jeg kan det sidste helt vildt. Og så får jeg også et spørgsmål. Hvor mange år er du? Jeg er 12. Og hvad fanden? Og det bliver lige til at se. Og så er der også... Hvem er din filmer? Det er en lille søster, jeg har, der hedder Mia. Ja, vi kan lige prøve at se hende, hvis I vil. Der er hun simpelthen. Og ja, mit yndlingshold. FC Barca og Manchester. Chelsea, det var dengang. Det gider jeg ikke mere. Men tak for at I så med.